Hej og velkommen til den her video. I dag er det juleballerup sæson 2 episode. Det kan jeg ikke huske. 5 tror jeg. Ja, 5. Og jeg har en meget mærkelig frisyr lige nu. Men nu vil jeg åbne julekalender. Jeg lavede ikke nogen juleballerup i går. Og jeg åbnede heller ikke julekalender i går, så nu åbner jeg julekalender. Er det den 10. i dag? Jeg ved ikke, om det er den 10. Jo, det er det, tror jeg. Men nu åbner jeg nummer 9. Og jeg får julelys. Og så nummer 10. Så åbner vi. Og vi får en julemand. Yes. Og julemanden kommer med gaver. Fokuser. Jeg gider. Den fokuserer. Hej, videoen stoppede åbenbart, den stoppede ikke, men da jeg uploadede videoen, så varede den åbenbart kun så lidt, altså 1 minut og 30 sekunder. Det er pisse irriterende. Men ja, jeg kan ikke lige huske, hvad jeg fik. Der, jeg fik den også noget mere, men ja, det var bare alt. Farvel!